Kronprinsesse Mary har haft 5 travle arbejdsdage i New York. For lidt siden afsluttede hun den sidste opgave før hjemturen til Danmark. Et møde i High Level Task Force, som skal sikre den globale bekæmpelse af mødredødelighed. Arbejdsopholdet har været vellykket, og Billedbladet har helt eksklusivt fået muligheden for at interviewe kronprinsesse Mary om hendes dage i New York og om hendes helt private mission med besøget hertil. Denne uges udgave af Billedbladet kan du læse interviewet med kronprinsesse Mary. Et interview, der fandt sted i den danske FN-mission i New York. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.